Hej og velkommen til eller tilbage her til min opdaterede house-tour. Velkommen til dagens pengetips. I den her video der vil jeg vise dig mit hus, efter vi er flyttet ind og har fået møbler. Lad os hælde lidt kombucha op. Og forhåbentlig den her video kan give lidt inspiration til, hvordan man kan indrette sig til fornuftige priser, handle brugt, lave ting selv. Og generelt, ja, hvad det vil sige, og, eller hvor meget det vil koste at flytte ud, og hvordan jeg bor her. Det er egentlig det, som den her video skal handle om. Så tag noget at drikke, læn dig tilbage, og nyd en dejlig house-tour. Skål! Der er nogen af jer, der har spurgt, hvordan man laver det her kombucha. Og det ved jeg faktisk ikke særlig meget om. Det ved personen bag ved kameraet meget mere om, men vi har sådan en scoby, og man putter den i et glas, og så sker der noget. Hvis du godt kunne tænke dig at se, hvad der er i mit køleskab, og hvad der er i vores skuffer. Faktisk har vi lige fået en stor sending her fra Mutators. Det er ikke reklame, der har købt egen penge med en masse elektrolytting og en masse snacks. Meget billigt, og ellers så har jeg faktisk også lavet en anden video, hvor du kan se, hvordan jeg spiser og handler billigt ind. Den kan du se ved et link her i hjørnet. Men ellers så køkkenet her, det ligner nok ret meget sig selv fra, hvis du så min første house-tour fra den dag, at vi fik nøglerne. Vi har fået lidt kunst op på væggene. Det er en meget anerkendt kunstner. Det er de to, der bor her, der har lavet dem. Lærret til 108 kroner per stykke i Søsterne Grene, og så noget... hvad hedder det? Jamen, det er sådan noget modeling paste, hedder det. Og så noget modeling paste, som vi har blandet, og så lavet fingermaling. Så cirka 150-160-170 kroner per styk for de her billeder i 60x80. Hvis man fortsætter, så vil I nok også kunne se, at der er sådan en del planter igennem lejligheden. Og det kan faktisk også være noget, der selvfølgelig kan give en masse liv i ens bolig, men også noget, der nødvendigvis ikke er så dyrt, fordi mange af dem er også sådan skud af hinanden. Så det er også en god både gaveidé og indretningsidé at købe nogle små planter. Man kan vokse større, og det er ligesom her rentes rente effekt på, at du har de her planter, der vokser større og giver nye skud, giver udbytter også. Det er den der, tror jeg, et eksempel på. Det der er et pengetræ og et andet pengetræ, og andre steder i lejligheden over i vinduet der er der et større pengetræ, og ja, der er pengetræer rundt omkring. De vokser her i vores hjem. Og det gør den her monster også. Det her skævebord, eller det er et spisebord, det har vi købt brugt. Det er planketræ. De står som regel til mindst 7.000 op efter forny. Det her det var et år gammelt. Man kan faktisk ikke se, at der er nogen slid på det, og det man lige kan se her på hjørnet, det er faktisk noget, vi selv har lavet, som lige skal oliere os lidt væk. Men ellers så fremstår det som nyt, og det fandt jeg så brugt på Facebook Marketplace til, jeg tror det var lige lidt under 3.000, inklusiv olie og en ekstra bordplade også. Så det er godt betalt sig at købe brugt. Vi kigger på nogle andre bord til over 10.000, så der er mange penge at spare. Dem her er fra IKEA, og det her gulvtæppe er også fra IKEA, og det her stole er fra et bolighus. Jeg tror, de kostede 500-600 kroner per styk. Man sidder fantastisk i dem, så det er dejligt. Noget, der ikke kan være så billigt i det her rum her, det er den her ramme her. Rammen her kostede 1.500 kroner, og det var meget mere end det, der er inde i rammen, så rammer er meget dyre. Derfor kan det godt betale sig at lave sin kunst selv, det er ligesom vi har over i køkkenet derovre. Så har vi ellers en hyggekasse her med en masse brætspil, og vi har også yoga med der fremme. Du vil nok også rundt omkring i huset se, at der ligger nogle bøger fremme. Der ligger faktisk også her over i sofaen. Den bog, jeg er i gang med at læse lige nu. Den her, The Courage to be Disliked, så husk at like den her video. Men det her med sådan at have yoga med der liggende fremme osv., det er egentlig også noget, som vi prøver at have ligesom gennemgående i vores hus, det her med sådan out of mind, out of sight, og også det omvendte. Hvis det er noget, du ser, så får du det også brugt. Så ved at vi har vores yogamatter her, så gør det også, at vi faktisk hver morgen står op og laver yoga. Og ved at vi har bøgerne liggende fremme, og ikke har noget tv her i stuen, jamen så gør det også, at vi får læst meget mere, og får set meget mindre fjernsyn. Så det kan man også tænke over, når man indretter sig, hvilke ting er det, man sådan har fremme i sin bolig, og hvad er det for nogle vaner og nogle gode rutiner, man gerne vil fremhæve i sin egen hverdag. Udover yoga, så bliver der også mediteret her på den her pude. Jeg bruger appen Headspace til meditation. Det er der mange, der har spurgt om. Det er et dejligt område i stuen,
til yoga, læsning, meditation. Og hvis du undrer dig over, hvorfor vi har mange puder her, så er det også fordi, at vi faktisk nogle gange, eller det er ikke mig, der holder det, men jeg har været så heldig at være til selvværdsworkshop her, når min kæreste og hendes partner, de holder selvudviklingsworkshop. Det kan du læse mere om på Brighter Mind på Instagram. Og ellers, en anden lille ting, så den her lampe her, den har faktisk også i printen. Man kan ikke sige, at den har været gratis, men jeg har betalt den med penge, jeg har tjent på at udfylde sådan en spørgeskemaundersøgelse på noget, der hedder Sonar, hvor man laver sådan en brugerundersøgelse på cirka et kvarter, og så får man et gavekort på 200 kroner. Så dem har jeg lavet to af, så på en halv time, så har jeg så kunne købe den her lampe her på gavekortet bagefter til 400 kroner fra IKEA. Det er også en meget smart ting, hvis man nu du sidder derude og skal til at flytte hjemmefra, eller ikke har så mange penge studerende, at man kan lave sådan noget. Så sørg også for at se hele min playliste med missionen Ny Indkomst, hvor der er masser af idéer til, hvordan at du kan tjene flere penge. Sofaen her har jeg faktisk også selv købt fra Ny i min første lejlighed i Odense her for et par år siden. Den købte jeg i Jysk, da der var 20% rabat på alt en uge. I dag koster den ca. 4.000, men jeg fik den faktisk til 2.900. Selv hvis vi skulle flytte og af med den nu, så kunne vi nok måske få cirka det samme for den, som da vi købte den. Den her plante her er faktisk også købt i IKEA til, var det ikke bare 70 kroner eller sådan noget? Og der var den så lille, eller ikke særlig stor. Og nu er den så stor her. Også bare et eksempel på noget, der vokser så større og bliver mere værdifuldt. Ellers har vi gangen her, og der har vi en, jeg tror nok det er en hjemmelavet skoreol fra gamle dage. Et lille arvestykke eller noget. Kartoffelkasser, de har i hvert fald heller ikke kostet noget, eller ikke særlig meget for os. Så det kan man jo også bruge. Og så nogle andre sjove ting, sådan, nu kan jeg rigtig godt lide at rejse. Tit så er der mange, der får sådan en, så køber man en t-shirt eller et eller andet souvenir, når man er ude at rejse. Rundt omkring i vores hjem, der har vi mange ting. Det her, det er en Buddha-status fra Thailand, og den her skål her er en souvenir fra Israel. Og rundt omkring i huset er der alle mulige sådan praktiske ting, vi har købt fra rejser rundt omkring i verden. Så det synes jeg er en meget god idé, når man er ude at rejse, hvis man gerne vil have souvenirs med hjem. Så køb et eller andet praktisk, du kan bruge. For eksempel også herover. Så har jeg den her lille oliedispenser, den er nede fra Firenze i Italien. Og ja, rundt omkring i huset gemmer der så alle mulige souvenirs fra mange steder i verden af. Lad os bevæge os ned i den anden ende af huset her igennem gangen. Det er egentlig ikke fordi, der er sket så meget i soveværelset siden sidst. Selvfølgelig har vi fået en seng nu, og for 3 minutter siden, der har jeg lige sat en lille hylde op her, sådan så at jeg har en bog liggende her ved sengen også, og jeg også har min dagbog, sådan så jeg ligesom igen bliver påmindet om, at inden jeg går i seng, jamen så læser jeg og skriver i den her journal her. Og så ellers er der et soveværelse. Vi har også et tv i soveværelset. Vi har ikke nogen sådan kanaler og sådan noget, det har jeg faktisk aldrig haft, men hvis vi gerne vil se en god film, så kan vi sætte computeren til, og så kan vi ligge i sengen og hygge os og se en god film. Så har vi også sådan nogle Google-lamper, Philips Hue, så vi kan snakke med vores Google. Det er faktisk også en ting ude i køkkenet, hvis du flytter hjemmefra, eller ja, hvis du bare bor, så sådan nogle Google-lamper og sådan en Hue her, der kan vække dig med naturligt lys, eller sådan en tiltagende lys i hvert fald, og morgenen er rigtig dejligt. Og Google Home har vi både i køkkenet, og også inde på mit kontor, som vi kan løbe videre ind til her. Det er meget smart, at man sådan kan sige, hey Google, afspil musik, eller jeg skal ikke lige have den til at afspille musik nu. Stop. Ikke noget musik, men at man kan spørge Google om ting, og den kan fortælle vejrudsigten, og den kan slukke og tænde lyset, og så videre. Hey Google. Hey Google. Nu skal du stoppe musikken. Det er meget smart, og meget underholdende også. Og så ellers, hvis du kommer herover og kigger ind her, så vil du nok kunne genkende det her setup. Det er her, jeg optager mange af mine YouTube-videoer, enten derovrefra eller direkte ind gennem webkameraet her. Jeg har fået investeret i nyt setup, som du måske, det har du sikkert set på YouTube. Det her mikrofon-setup koster omkring 6-7.000 kroner. Jeg har købt en stor lampe og sådan noget, det koster omkring 3.000 kroner alt i alt. Og så skal jeg også have købt et godt stort Heusinke-skrivebord og nok sådan en ny kontorstol. Og så har vi de her fine akustikplader. Og jeg har en masse af de her stående tikkameter, som du også kan se en video om her i hjørnet. Hvis du er interesseret i dem, så kan du også med mit annoncelink købe dem med 10% rabat herunder i videoen. Og endnu en gang har vi selvfølgelig også bøger sådan liggende. Det her det er den seneste bog, der er blevet tilføjet til min bogklub i mit investeringskursus, som jeg lige har læst 2 gange og skrevet en masse noter til. Planter. Masser af bøger over det hele.
masse gode dejlige bøger. Og så har vi også et whiteboard her. Det er faktisk ikke engang mit whiteboard. Det er min kæreste, der laver workshops her. Men jeg har lige fået lov til at låne whiteboardet også i dagens anledning. Skriv en kommentar, hvis du godt kunne tænke dig at komme til en aktieinvesteringsworkshop. Måske. Så har vi også et badeværelse herude. Der er ikke sådan så meget at sige på det her badeværelse. Vi har også igen lidt flot, smuk, hjemmelavet kunst her fra Søsterne Grene med fingermaling. Max 100 kroner for den, og det her er en dejlig indflyttergave. Og ellers er der ikke sådan så meget at sige, tror jeg, om badeværelset. Det er et badeværelse. Meget simpelt, stille og roligt. Husets sidste rum, det er egentlig bare vores bryggers med vaskemaskine. Sikke vasken, når strømmen er billigst. Igen, der har vi en meget flotte løbejakke hængende ude her. I gang med at træne op til halvmaraton her til maj. Så det er dejligt. Og det var egentlig house-turen. Der er også en kælder, som du måske så, men ja, out of sight, out of mind. Kælderen er der ikke rigtig sket så meget med, siden at vi flyttede ind her i huset. Så det er faktisk ja, det her, der er hjertet af huset. Så bruger vi også tid her på yogamøtteren, ikke bare til at dykke yoga, ikke bare til at dykke yoga,